Det er virkelig en kedelig. Mm. Mm. Jeg kan mæske en hvad laver jeg her? Det er fange. Ja, bad booby, så må jeg hvad er der kommet? Robin, du tager ham. Ja. Hej, Batman. Jeg har nogle venner, du skal med. Den ene hedder Poison Ivy. Ja, det er Helle Mæren her. Jeg vil spørge jer noget. Vil I have en ny sæson? Like, hvis I vil have en ny sæson. Og en ny. Og skriv også i kommentarerne, I vil have en ny sæson. Og så ses vi bare. Og grunden til, at jeg har så fint tøj på. Min bedstemor er fødselsdags. Vi ses.